Hej Team Spidey. Team Spidey. Hvis du har fulgt med i historien om Spidey og hans fantastiske venner, så ved du også alt om dem, ikke? Juhu! Nu har du chancen for at bevise det. Vi skal nemlig igennem nogle prøver, som kun en ægte superfan ville kunne bestå. Nej, se lige der! Så du kan vise, hvad du ved. Ja! Genopleve fantastiske øjeblikke med Team Spidey og have det super sjovt. Er du med på den? Det er Spidey-tid! Du vil ikke være alene på dette eventyr, for jeg er sikker på, at Tracy vil hjælpe os, hvis et spørgsmål bliver for svært. Ikke, Tracy? Er I klar? Spil væv afsted! Super! Til den første prøve skal du bruge din hukommelse. Du ved nok godt, at Team Spidey går meget op i miljøet. Og jeg er sikker på, at du har set med, når de har reddet dyr fra skurkens onde planer. Du er i sikkerhed hos mig. Kan du huske det afsnit, hvor de skulle redde et gigantisk dyr? Hvis du ikke kan huske det, så er det også okay. Lad os se, om Tracy kan give os nogle ledetråde. Kan det være et gigantisk eon? En gigantisk blæksprutte? Eller en gigantisk fisk? Hvad tror du? Ringer en af dem en klokke? Okay, Tracy. Tracy siger, at det var et dyr med fangarme. Hvilket dyr har mange arme? Den gigantiske blæksprutte. Godt gået. Der godt gjort den kæmpe stor for at få ramt på Team Spidey. Og det var en gigantisk udfordring at redde dem. Lad os redde sprutte. Men det var selvfølgelig det hele værd. Farvel. Vi ses, sprutte. Spindelvæv afsted. Fantastisk. Godt husket. Hvad siger du til, at vi afprøver dit supersyn som det næste? Jeg bruger mit Spidey-syn. I det ene eventyr efter det andet har Team Spidey nye venner, der kan hjælpe dem med at redde byen. Da vi mødte dem første gang, var det her Team Spideys venner. Men nu er der kommet flere til. Fedt nok, ikke? Den her prøve er ret nem. Du skal bare udpege Team Spideys fire nye venner ved at finde forskellene på de to billeder. Kom! For eksempel, kan Hulk være en af deres nye venner? Nej vel, Hulk er med på begge billeder, så han kan ikke være en af de nye venner, vi leder efter. Men Iron Man er kun med på billede nummer 2. Så det betyder, at han er en af de nye venner. Hvordan går det deroppe, Spidey? Godt gået! Og Miss Marvel? Hun holder kameraet på begge billeder. Så nej. Men Ant-Man og The Wasp er kun med på billede nummer 2, ikke? Ja. Nemlig. Så har vi to mere. Så med knytter. Og kan du se ham med dinosaurbenene? Han hedder Reptil. Og han ligner virkelig en af Team Spideys nye venner. Hola, amigo! Fantastisk! Du har virkelig supersyn. Sådan, Team Spidey! Og bare for at slå helt fast, at du er Spideys største superfan, så lad os sætte din superhørelse på prøve. Vi gør det! Når Team Spidey springer i aktion, så bruger de normalt et unikt kampro. Kan du huske, hvad det er? Spids ørerne og lyt godt efter. Er du klar? Lad os høre første mulighed. Spidey-sans! Og nummer 2. Osten! Og nummer 3. Spindel afsted! Hvilken af de tre sætninger tror du er deres kampråb? Jeg er sikker på, at du allerede har svaret i hovedet. Skal vi sige det i kor med Team Spidey? Spindel afsted! Fantastisk! Der findes ingen større Spidey-superfan end dig. For kun en ægte superfan vil kunne huske eventyret med den gigantiske blæksprutte. Identificer alle Team Spideys nye venner. Det er helt fantastisk! Og kende deres bedste kampro. Spindelvæv afsted! Hold den gode sti, og gå ikke glip af deres næste eventyr. Abonner for at se flere videoer. Og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.